Christmas. So it's Christmas again. No. So we can. Du kan bare holde det. Yeah. Det vil jo lige rundt. Nu er det jul igen. Ja. Er I klar? Ja. 3, 2, Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, ikke sandt, for derimellem kommer fasten. Nej, ikke sandt. Nej, ikke sandt. Du må sgu efter det, Manfred. Nej. Jo. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, ikke sandt, nej, ikke sandt, for derimellem Jeg skal da først tage dem, når du kommer ind. Ikke? Nej, ikke sandt. Det er hvem man kommer fasten. Jo. Nu er det jul igen. Nu er det jul. Det kan du ikke gøre. Hvorfor kan jeg ikke det? Nej, kan jeg ikke. Lad være med det der. Hvad gør jeg, siger du? Det skal jeg da også. Jeg skal da fotografere dem. Jeg ved ikke, hvad du gør. Det har jeg ikke forstand. Nej. Did you know what we saw? No, it's Christmas again. Yeah. Easter? Yes. No, it's not true. No, it's not true. No, it's not true. Mor, hvad siger du så? Nej, det er ikke sådan. Grandpap. Mellem kommer. They're between cake on the Jeg ved det. fastelavn. Fastelavn. Fastelavning. With the